Okay, Joachim, det jeg skal, ja. Det er en single player session, og det jeg så skal gøre nu, det er, at jeg skal gå ind i en invite only, så det gør jeg lige, og så fortæller jeg lige bagefter. Ja, undskyld Steffen, men Kasper, han er dummere end snot. Jamen, han er bare hyperaktiv, det er han virkelig. Skal vi ikke, ved du hvad, det er mit party, skal ikke kigge ham. Nå, kan du så holde din kæft nu? Nej, fordi jeg sagde ikke noget. Nej, nej. Mig og mor. Nu er jeg så inde i en invite-only session. Det jeg så skal gøre nu, det er at gå tilbage ind i en single-player session. Ja. Jamen, det skal nok virke, det her. Jeg krydser fingre. Nu er jeg tilbage ind i en single-player, og det jeg så skal gøre, det er at gå ind i en online. Altså ikke ind i en invite-only. Jeg skal bare gå ind i en random session. Okay, der er kun et skridt tilbage. Lad os se, hvordan jeg skal gå. Der er kun et skridt tilbage. Tilbage? Hvor mange har du lige været på? Sikke en fed fest. Der er kun et skridt tilbage. Så nu er jeg så inde i en random session. Så jeg prøver lige at leave GTA online igen. Okay, så prøver jeg lige at sende en invite til jer. Joachim, har du en bil, hvor der man kan sidde fire i? Ja, det har jeg. Kan du så ikke tage sådan en? Shotgun! Prøv at lægge mærke til, at den er orange udenpå, men indeni, der er den pink! Fuck, den er fed! Swagger Jacker, det er den, jeg spiller med Kasper og Steppen! The Killer! Og du skal op til kirken. Du skal op til kirken. Er det en fuld armbrugs pil? Du skal til højre her. Der, ja, stop. Please, virk. Ja, det virker! Prøv lige at lægge mærke til den her grav. Læg mærke til graven. Yes! Ja. Kan I ikke se det? Hvad? Nej. Vi har jo ikke lavet glitchen. Kasper faldt igennem. Hvad fuck var det? Nej, du skal ikke gå derned. Men jeg kan ikke se noget. Nå, så prøv lige at være med at gå oven på graven. Det er den der firkant, der ligger der. Jeg kan ingenting se. Nå, prøv, kan I ikke se en firkant der? Nej, du går lige på kanten. Der er bare et hul. Der er bare et hul. Hvor er det her ned til? Nej, der, ja, lige der. Jeg kan prøve at se, jeg går oven på den, når det går ud fra. Prøv lige, det er buskman John. Kasper, prøv lige at køre væk. Vi skal have en crosser herind. Nå ja! Jamen for fanden, hvorfor kan jeg ikke se det? Jeg kan ikke se det. Ja, du falder bare ned og ryger op igen. Ja. Skal jeg lige prøve at falde ned? Det er lige der med fronten af bilen nu. Ja. Nu parkerer jeg lige med fronten til bilen her. Kan du se det, Kasper? Ja, ja. Hvorfor kan Joachim ikke se det? Der er bare et hul, hvor det lyner ned. Joachim, det ser godt ud. Nå. Ja, folk de skriver derinde, de kan jo ikke se det i stream, jo. Nej, jeg kan også se det. Fuck, hvor næste. Prøv lige at tage et billede. Seriøst, hvorfor fuck ser det sådan ud? Hvorfor kan du ikke se det? Jeg prøver lige at gå ned. Well. Prøv at gå ned. Falder du bare? Ja. Falder du bare? Ja, jeg falder. Okay, fordi... Fordi det gjorde du ikke med mig. What the fuck? Med mig, der faldt du. Jamen, du blev, det er som om du bare faldt på jorden her. Nåååå. Som om du faldt over en sten eller sådan noget. Ved mig der falder jeg under mappet. Jeg kan se under. Ja. Okay, prøv at gøre det igen. Prøv lige at gøre det igen. Prøv at tuske dig. Jeg skal lade mig se det. Ja, du har en crosser, mand. Kigger du? Ja. Så gør det. Du gør det godt. Well. Det passer godt. Okay, det skal... Wow! Wow! Det er rigtig godt. Og du kører på forhjulene nu. Farvel. Shit! Oh! Men det, hvorfor fuck kan jeg ikke se det? Nå, jeg har en idé, Joachim. Crosser spawner igen. Joachim, jeg har en idé. Jo, du prøver at tage crosserne og blive ud over her. Ja, jeg har en anden idé. Prøv at høre, det virker jo kun for dig, Kasper, og for mig. Så hvad hvis det er, vi finder en crosser, hvor vi kan sidde to på, og så enten dig eller mig sidder på sammen med Jokke? I kan se, jeg kan bare køre henover. Ja. Du synker bare.
Så skal vi have en motorcykel, der kan vi sidde to på. Ja, vi skal have en motorcykel. Jamen, I kan sidde to på, ja. Nej. Ikke på crosser. Ring efter en motorcykel, hvis I har en. Jeg ringer efter ja, men jeg skal lige have sprunget den her. Jeg har en motorcykel. Jeg kan bare ikke huske, hvad de hedder. Hvad har du fortalt på? Jamen, der er Akuma. Akuma. Okay, hvem I har ikke motorcykel, vel? Jeg har crosser rundt. Jeg har ikke. Jeg vil gerne med. Så der. Er vi klar? Ja. Jeg håber virkelig, at det bliver. Åh, crosser spawnen fra ude i luften. Skal du se det, Kasper? Jeg tager lige hjelm på. Er det en god idé? Jeg vil åbenbart ikke hjelm på. Jeg kigger! Goodbye, my lover. Kom nu! Woo! Yes! Wow! Hvor er det godt? Jeg spurgte min krop her lige med. Wow, hvad sker der? Vi fortsætter bare. What the fuck? Vi har ødelagt spillet. Ja, det tror jeg kraftedeme også. Men det er fordi jeg er jo ikke en del af glitchen. Jeg kan jo ikke se den. Fuck, nej, det er sygt. Vi har ødelagt det, Steffen. Vi har ødelagt spillet. Jeg vil også være i ordentligt. Ring til Rockstar. Vi kan ikke have spawn. Jamen, vi er spawn. Nej, vi er ikke. Jamen, vi kan ikke spawn. Vi bliver ved med at falde. Okay, I er midt i mappen nu. I er helt midt i mappen nu. Nu holder jeg stille. Vi falder. Kan du se os? Igen. Ja, jeg kan se jer på mappen. Nu falder jeg ind over det hele. Nu falder jeg tilbage igen. What the fuck? Hvad sker der, Steffen? Who you gonna call? Ghostbusters! Ghostbusters! Folk de tænker i streamen sikkert, hvad fuck sker der her? Altså, vi er da nået ret langt egentlig. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad det er, vi skal. Nu. Nu falder jeg prøver at hoppe ud. Wow! Du spawned oven på mig. Oh god, man! Fuck, det er langt væk. Åh, ja. Shit. Hey, Kasper, du skal lige prøve det samme. Så sætter jeg mig bagpå, fordi det åbner kun, når jeg sidder på den. Så skal jeg lige se, hvordan den ser. Jeg kan jo ikke se det. Hvorfor spawner vi her? Det er fordi, vi bliver ved med at falde, jo. Vi må åbenbart have været faldt sådan til en af siderne fremad. Ja, faldt sidenlæns. Vi faldt ned her, og så sidenlæns. Haha, oh god. I love it. Ich liebe es. I'm looping it. Hvor fanden er det henne? Er I væk? Ja. Jeg kan slet ikke se jer. Jo, jeg kan se jer på mappet. What? Se what? Jeg kan slet styre det. Fuck, vi flyver egentlig hurtigt på kortet. Ja. Hvor vel? Og det er så snart en af os hopper af. Så lander crosseren ovenpå. Nå, den lander ovenpå mig. Du svæver bare, Joachim. What the fuck? Perfekt. Hvad? Prøv at kaste en derned. Prøv her. Kasper, så faldt du bare. I svæver bare i luften, mand. Kom med, Kasper. Kasper, du faldt 18. Kan du ikke lige knalde til mig, okay. Kasper? Hvad er den anden side. Ej, jeg hænger i armen! Wow, shit! Hvor er det fedt. Jeg kommer til selv, altså ved min far, og så ryger jeg ud over. Ja. Den lyder altså godt, den panser der. Der var en mur. Shit, jeg fløj hen over muren. Skal jeg, Kasper? Og crosseren blev stående. Farvel. Farvel, crosseren! Men den her, den kan jeg ikke. Den er for tyk. Åh!
twerk it like mine. What the fuck? Prøv lige at blive stående der. Jeg troede, at det var bare der. Bare jeg drejer den. Så twerker den. Twerk it like mine. Kommer lige at køre oven på dig. Okay. Hvem fanden finder ud af, at man kan gøre sådan, og så skal man lige herover? Jeg ved sgu ikke. Hvor du vælter? Hvor du vælter på? Så der. Ja. Nej. Jeg bevæger mig ikke. Du hænger mig i luft. Lige så snart jeg bevæger mig. Ej, shit. Du skal lige have siden ud over, sådan, så den vælter ned sidenlæns. Jamen, det lyder. Ja! Åh, den væltede, den er væltet! Åh, du lavede selv, yes! Fuck, hvor godt, man! Jeg kommer ned til jer, jeg kommer ned til jer nu! Jeg kan ikke se jer. Nej, og vi respawner jo ikke, det gør du. Start spreading the news. Skal vi se, hvor længe vi kan falde? Today. Skal vi prøve, om vi kan spawn ind i byen, måske? Ja. I want to be a part of it. New York, New York, New York! New York. New York. Ej, det er... Wait, au! Ja, det er mig! Yes! Det var hurtigt. Vi er begge tog ind i den. Ja. Prøv at kigge på mig, det er den nye loading screen. Det er scary, man. Det er bare lidt fejlet af handle. Ja. Hvor fanden er min bil hen? Og den lander ovenpå mig. Hvad kan vi ellers putte i hullet? Ja, hvis jeg var jer, så ville jeg passe på nu. Jeg er væk. 2 NEJ! 1 Just den med min krosser ligger på siden. Men hvad vil du have, jeg skal gøre? Hvor satan du fløj! Hey, der er nogen, der skyder på mig. Ja. Det skulle da have min traktoren. Det der var... Fuck, jeg hader landmænd. Jeg kører bare rundt i regnen. Nej, hvor han sur. Men fuck, giver os landmænd til at køre rundt med våben. Wow! Younger the killer is going psycho. Younger the killer is going psycho. Går, så er det det. Ja. Ja. Prøv lige at se mig, jeg tager lige sådan en, hvad hedder det, maveplasker. Skal du se med, Kasper? Burde du også have med går? Ja. Maveplasker! Ja, jeg er klar til lige maveplasker. Ja. Åh, jeg var blevet med maveplasker. Worst maveplasker ever. Heja, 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 heja. Prøv at se her. Det er et stunt. Det er sådan et stunt, man kun går én gang, kan jeg se.